Hej, det er Alex. Velkommen tilbage til Forza Horizon 4. Det er et stykke tid, siden jeg har været her, men sådan er det jo. Jeg skal bare ind i bilen. Hvordan kommer jeg ind i bilen? Jeg har lige valgt en ny bil, fordi sidste gang, der kørte vi den der Mustang-ting. Så kan jeg ikke bare gå ind i bilen, og så... gå ind i bilen, sådan. Og så luk døren og kør. Hvordan... jeg skal over i den anden side. Okay, hvordan kommer jeg over i den anden side? Du går derover. Jeg ved ikke, back, explore, photo mode, y, photo mode, kan jeg tage billeder nu? Det kan være, at der er blevet låst op for photo mode. Jeg kan tage billeder inde i bilen. Og der er control stier inverteret, og jeg kan ikke revert og sige, jamen, når jeg kører bilen, skal controls være normale, men når jeg styrer drone eller foto, skal det være omvendt. Det tror jeg ikke, man kan. Det har jeg i hvert fald ikke fundet ud af, hvordan man gør. Jeg er ved ud i photo mode. Okay. Så det må vi lege med på et andet tidspunkt. Som I ved, så er jeg begyndt at fotografere en hel masse, så... Hvordan kan jeg køre bilen drive? Den der knap, måske. Var det rigtigt? Eller den der knap? Nej. Kør bilen. Jeg vil bare køre i den. Vund. En Bentley. 4-wheel drive. Okay. Kom så. Ja. Den er, det er en fed bil, prøv lige at se. En ny Bentley. Okay, hvad skal vi lave i dag? Jeg er oppe i mit hus. World map. Har vi noget, der er new? Der er noget new her. Hvad er det her? Stunt driver. Det ved jeg ikke. Den har jeg ikke prøvet. Så lad os set route. Yes, og så kører vi derop sammen. Og fordi det er første gang, jeg kører den her bil, så kører vi derop sammen. Så lad os prøve at se, hvordan det går med den her bil her. Håndbremse! Ja, tag den hæk, eller stenmur, det var du selv udenom. Du stod i vejen, jeg kom kørende her. Turn left. Det er ikke et left. Følg vejen. Du skal sige, følg vejen. Eller er det hernede, hun mener turn left? Okay, fair nok. Ja. Okay, det var... Jeg ved ikke, de hoppede jo foran mig. Det så I alle sammen. Jeg kører fantastisk. Åh, den er pænt hurtig. Okay, jeg kan vide, hvad det her er for en stunt-ting. Og kører herind. Okay, er vi her? Ja, stunt driver. Co-op, jeg ved ikke, hvad det der er co-op. Next chapter, stunt driver. Hvad skal vi nu? Look who it is. Ready to get back into the real excitement? Oh yeah. I'll bet you are. Ah, come so. Right. We've closed some roads over the coast. You'll want to take your car there. Can't let you out the stunt vehicle yet. You'll understand when you see it. Okay. Så vi skal køre et eller andet sted hen. Off to meet the stunt unit on the South Moors. And don't make them wait too long, yeah? Ah, okay, don't så like that. Vi skal skynde os derover. Okay, så vi kører over i den her. Der er 6,7 kilometer. Det er godt nok en lang tur. Men prøv at se, hvordan det ser ud. Lad os prøve at gå ind i bilen. Ja. Jeg får aldrig nogensinde råd til nogle af de her biler her. I det her spil. Så derfor så nyder jeg bilerne. Bare det at få lov til at lege med alle de her biler her. Det er fedt. Og få lov til at race rundt og smadre dem. Og være lige dum i en gammel mini, det der. Og der er en mini mere. Okay. Og så kan vi prøve at følge vejene. Jeg ved ikke, hvor meget alt det her, jeg skal klippe ud. Fordi jeg kan godt lide at snakke, når jeg spiller. Og bare sidde og snakke med jer. Så det bliver I nok nødt til at leve med. At jeg bare sidder og snakker, mens jeg kører. Nå, men hvordan går det ellers med jer? Har I det godt? Jeg er begyndt at dele min nye fotohobby med Bella. Og det viser sig, at hun er helt vildt interesseret i det. Og det er super fedt, så vi kan gå ture sammen. Og så stikker jeg et kamera i hånden på hende. Hun har kun sin det kamera, hun har i sin mobiltelefon. Og mobiltelefonkameraer kan godt være gode. Min nye mobiltelefon, jeg har købt en ny mobiltelefon på. Den har et fantastisk kamera. Jeg har købt sådan en Huawei P20 Pro, som har tre kameraer. Det kan gøre alle mulige fede ting. Du kan ikke tage dårlige billeder. Det kan ikke lade sig gøre at tage dårlige billeder med den. Men den er ikke god at lære fotografi på. Så jeg stak, det første jeg gjorde, det var at jeg stak hende GoPro, hvis I ved hvad det er. Det er sådan en lille action cam, og det er stort set, du kan ikke ødelægge det kamera, det er lavet til, at du gør vilde ting med det. Du svømmer, eller du står på snowboard, eller du skateboarder, eller hvad det nu kan være.
Og hvis du taber det, så sker der ikke noget. Så det var det første, hun fik i hånden. Og så har vi et gammelt DSLR-kamera. Et Canon 1000D. Som hun fik anden gang. Og det er hun ved at være rigtig glad for. Kan jeg finde ud af at bruge? Hun forstår stadigvæk ikke alting. Aperture og ISO og alle de her ting her. Og jeg skal heller ikke lave det her om til en fotoserie på nogen måde. Men jeg kan godt lide at tale lidt mere om, hvad der foregår i mit liv, og ikke kun om, hvad der foregår i spil. De sidste 8 år har jeg lavet videoer til YouTube, og der har jeg altid koncentreret mig udelukkende om spillet, og ikke snakket meget om mig selv, fordi jeg har været fascineret til at snakke om mig selv, og jeg føler, jeg er ved at komme lidt ovenpå med hensyn til det. Okay, hvad skal vi nu? Okay. Final briefing. Hvad skal vi køre i, tror jeg? No jets or jumps this time. Just a beautiful high-speed drive along the coast road. Apparently it's all the same movie. I wouldn't know. I haven't read the script. Yeah, it was I like. You're driving this. What can I say? Sometimes there are perks in this job. Oh, en fin gammel Audi. Lad's prøve at se. Er det ikke engang det ligner der? Scene 29. Ja, det er Beauty Drive. Er det Audi? Okay. Beauty Drive. Okay, så jeg skal køre, og så skal det være smukt. Lad os få nogle tæt på. Ej, lyset, det skinner af vejen. Det er simpelthen sådan et flot spil, det her. Og det er så ærgerligt, at YouTube gør så meget ved det, men det kan vi ikke rigtig lave om på. Det er sådan, det er. Så That's a 90-year-old racing car. It's gonna take some handling. Just don't hit anything, whatever you do. Okay. Jeg rammer ingenting. Bare roligt. Jeg behandler den fantastisk. Jeg er fantastisk, og den er ikke nem at styre, den her bil her. Den er 5 år gammel racerbil. Men den er godt nok flot. Og pænt hurtig. Det var de jo dengang. Jo, de var sindssyge. Når de kørte galt, så døde de, altså. Okay, det laver vi lige om, fordi... Jeg ved ikke, om der er der en damage meter eller andet. Det har jeg ikke engang kigget efter. Lad os prøve at gøre det her. Resume from here. Lad os prøve at bremse. Der er en damage meter oppe i venstre øren, og tid vi har til det. Okay. Så vi skal ikke smadre bilen for meget. Jeg tror ikke, det gør noget. Remember, we're going for elegant, smooth, fast. Yes. So put your foot down. Jamen, jeg laver ikke andet. Og klar, hvad... Okay. Den er virkelig ikke nem at køre, den her bil her. Okay, så lad os prøve at lade være med at køre racerbil i den, hvis man kan sige sådan. Lad os bare prøve at køre en hyggelig tur. Elegant, smooth and fast. Okay, 150 km i timen. Det kan være, det er nok. Og jeg bruger en Xbox 360 controller med ledning til USB-port. Den hedder en controller for Windows. Der er nogen, der spørger mig. Husk altid, hvis I ser en video eller en et eller andet på YouTube, så se hele videoen og læs videobeskrivelsen og eventuelt andres kommentarer, før I stiller spørgsmål om et eller andet. Og hvis det er noget, der bare kan googles, så google det, før du spørger YouTuberen. Fordi det er virkelig irriterende for YouTuberen at komme ind og så spørge. Hvad for en controller bruger du? Hvis et, det står i videobeskrivelsen, eller to, men siger det i videoen. Så viser det bare, at du som seer ikke har... Ja, okay, det gør vi lige om, fordi vi skal ikke smadre bilen på vej derovre. Så husk lige at gøre det, ikke? Og jeg ved godt, jeg nævner de her ting tit her, men det er fordi, at det sker rigtig meget for mig, og jeg ved, det sker rigtig meget for andre YouTubere. Og det er nogle af de ting, der virkelig kan pisse en YouTuber af. Come on, straight line speed. Here we go. Okay, straight line speed. Er vi ved at være der, eller hvad? Okay, det var ikke godt nok. Jeg koncentrerer mig overhovedet ikke om spillet. Jeg sidder kun og snakker. Og det ved jeg ikke, om I er okay med. Men det er sådan, jeg spiller spillet. Straight line speed. Ja, vi er der næsten. Okay. 250 km i timen, når vi kører forbi her. Nice. That was beautiful. Yeah, the shot, I mean, the car and the setting and the whole effect. Your driving was half decent too. Oh, thank you. You nailed it. Oh yeah, og jeg har husket at slå det der YouTuber streamer mode til. Okay, og flere credits og mere ting. Og mit gamle billede derovre, det er der ikke nok at være. Sådan er det. Det ligner mig lidt nu. Selvom jeg render rundt med en Van Dyke på tiden, i stedet for det der underlige toiletbræt skæg. Hvis I ikke ved, hvad en Van Dyke er, så kan I slå det op. Det er det skæg, jeg har for øjeblikket.
Influence. Åh, så tæt på. Vi fik en wheelspin. Okay. Kom så med noget vildt. Vi har ikke kørt i Bentley'en endnu. Det kan være, vi kommer tilbage i den lige om lidt. En gammel... Hvad er det med alle de her off-road vehicles? Det er fordi... Er det fordi, det er efterår, man vinder dem, eller hvad? Jeg ved det ikke. Ultimate Drift. Vi har ikke rigtig driftet. Jeg er ikke vild med at drifte, jeg er ikke særlig god til det. Måske fordi, jeg ikke er særlig god til det. Okay. Qualified for Awesome Showcase. Hvad nu? Great news! I found a driver for our first showcase event. A rookie, no less. Unproven, but highly skilled. Huge potential. I think they're going to make this one to remember. So, you doing anything right now? I am not. Set route derop til. Okay. Ja, det jeg har set route. Okay. Og hvordan kommer så ud igen? Jeg kan ikke trykke back. Hey rookie. Here's where you'll see a top-down view of your career at Horizon. Each tile represents another way for you to make a name for yourself here at the festival. Okay. Jeg kan ikke lide den, at spillet hele tiden tager kontrollen fra dig. Spillet tager hele tiden kontrollen fra dig, så du ikke kan skifte, eller du ikke kan... Du kan ikke forhindre den i at vise dig nye ting. Og det er måske den måde, de bliver nødt til at gøre det på, men det er faktisk lidt irriterende. Nå, jeg tror, jeg kører derop. Der er et eller andet herinde. Skal lige se. Nu har vi en offroad, så kan vi godt køre lidt offroad, så vi kan finde nogle ting. Hvad er det her? Er det et skilt, der er heroppe? Fordi vi har kørt lidt i den her nu. Så kan jeg bare lige køre derop selv. Hvad er det her? Beauty spot? View? Skal den load beauty spot? Nå, det er den der hest. The Offington White Horse. This thing's incredible. The first prehistoric display of horsepower. One. En hestekraft. Cool. Den der, den findes i England. Jeg tror ikke, det er meningen, at man skal køre rundt på den i bil, men... Okay. Jeg kører over til det der sted, der er 12 km væk. Hvis der sker noget undervejs, så skal jeg nok... jeg optager bare. Så ser vi, hvad der sker. Skill point earned? Jeg fik et skill point. Lad os se, hvad er det? Er det Horizon Live? Vi har også et wheelspin. Vi ikke kan et wheelspin. Kom så. Vær noget godt! Blå støvler. Oh yeah, you'll look sharp in those. You can head home to change if you like, or just do it here at the festival site. Okay, jeg er lige glad med støvler. Kom nu. Collect prize. Og hvad havde vi mere? Så havde vi message center. Kan vi vide, hvad det er for noget? Er det til mig, eller... jeg ved ikke, hvad message center det er. Der er en gift. Hvad er det? Gifted clothing. You've been gifted new clothing item, Horizon T. Okay. Så jeg har fået en t-shirt. Det var fantastisk. Lad os se, hvad der står herhen ved cars. Hvorfor står der to? Car mastery står der to ud for. Nå, det er her, jeg har de her skill points. Okay, dem skal vi ikke bruge endnu. Og marketplace, hvad er det, der er to af herhen? Jeg kan ikke se, hvorfor der er total ud for den der op. Hop. Okay, jeg kører bare videre. Okay, så er vi ved at være her. Lad os se, hvad det er. 200 meter. What? Enter a behemoth showcase. Det ligner, vi skal race mod hovercraft. De er fuldstændig umulige at styre. Hvad sagde hun? Det var en nybegynder. Jeg skal køre ind og offroader igen. Okay. Ja, det er en fin Toyota. Nu har vi set den. Det er en pæn stor hovercraft. Okay. Hey, rookie. I know it feels like you're just getting started, but this showcase is as good an opportunity as you'll get to have some fans screaming your name. Hey. Jeg glæder mig til den nye Top Gear, eller Grand Tour hedder det nu. Får vi en rolling start? Jeg tror, vi får en rolling start. Det gør vi. Okay.
Og nu skal vi race mod den her. Det er for vildt. Jeg håber, den har godt grip, den her. Ham der, han ved ikke helt, hvad han laver, tror jeg. Åh, oh, der er et hop. Åh, oh, jeg ved heller ikke helt, hvad jeg laver. Okay. Nej, vi skal ikke baglæns ud. Okay, det laver vi lige om. Fordi jeg tror godt, man kan tabe de her race her. Men nå, jeg kan ikke engang spole længere tilbage. Ja, det er flot. Hvad skete? Jeg ramte et eller andet op i luften, tror jeg. Okay. Se om vi kan vende det her løb her. Koncentrere os lidt. Se hvor vi skal hen. Der er checkpoint her. Ja, det nye, nye afsnit. Ny sæson. The Grand Tour. Det glæder mig helt vildt til. Jeg forstår godt, det tager dem så lang tid at lave det. Altså. Fordi det er rigtig meget arbejde at lave de der serier og de der ting, de laver. Derfor kunne man godt tænke sig, at der kom mere end 6-8 afsnit om året. Fordi jeg er kæmpe fan. Og jeg kan bare godt lide de der. De er nogle skøre gutter. Lad være med at køre ind i ham. Hvad skete der med det skilt der? Det hang bare i luften i en evighed. Eller så er det mig, der så forkert. Okay, kør, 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 kør. Nej, hvad laver du? Jeg forstår ikke, hvordan det der hovercraft kan køre 100 km i timen. Okay, det er jo godt en stor ting, det forstår jeg godt, men med 100 km i timen, så har du ingen kontrol over den der. Hvis han er nybegynder, så klarer han allerede godt. Ups, den skal vi indenfor, den der. Vi tager den bare herfra. Jeg gider ikke starte forfra på løbet. Se, prøv at se, hvor godt han styrer et hovercraft. Du kan ikke styre et hovercraft på den der måde. Hvad laver du? Ah, det var et totalt morforsøg, det der. Jeg tror, vi ringer efter politiet. Han forsøger at myrde mig her. Det er fuldstændig tydeligt. Nu gør han det igen. Hold op! Hold op! Jeg ved ikke, hvor jeg skal hen nu. Jeg ved ikke, om jeg har misset et checkpoint, eller hvad jeg har. Det er ikke en bastard. Så jeg skubber mig i banen. Så. Jeg er rigtig glad for, at I gider at se med derude. I skriver alle de søde kommentarer og sådan noget. Og jeg ved godt, at jeg ikke laver så mange videoer, som jeg har gjort førhen. Men jeg har også forklaret, hvorfor. Og jeg gider ikke snakke om det hver gang, så jeg elsker også at lave videoer til YouTube, men nogle gange så kommer der andre ting i vejen. Vandt jeg? Jeg fik kun anden pladsen. Okay, det var fordi jeg kødede sådan. Hey, we knew this thing would be tough. That's why it's here. Let me know when you want it to circle back. Circle back? Hvad betyder det her? At vi kan prøve igen, eller hvad? Okay, vi fik stadig nogle ting ud af det. Og jeg tror, jeg skal vinde over den, før den låser op for den næste event. Så selvom de har scriptet dem her til at være tæt, at det er lige før du vinder. Just shake it off and concentrate on qualifying for next season. Who knows? Some nice person might give you a shot at redemption in our winter showcase. Det kan være, jeg alligevel får lov. Nu får vi at se. Så er vi tilbage i den her. Okay. Area discovered. Hvad har vi her i nærheden? Det er den, der vi lige har gjort. Der står, at den completed, men jeg vandt den ikke. Det gør ikke noget. Hvad er det der influence board? Og influence board, det synes jeg, vi får mere influence, når vi kører igennem dem. Kan man zoome ind? Det kan man godt. Der er influence board lige her. Lad os se, om vi kan finde det. You have arrived at your destination. Hvor er det henne? Hvad er det, der ligger og lyser på den der måde? Der er et land, der ligger og lyser. Kan I se det? Hvad er det? Nå, det er lamper. Okay, det er lamper. Okay, hvor er det der influence board henne? Jeg skulle være lige ovenpå det. Det kan være, det er ovenpå de her søjler her. Det ved jeg ikke. Lad os prøve at køre lidt væk og kigge. Lad os prøve at køre op på den her lille bro, og så se, om vi kan få øje på det der influence board. Der, der. Kan I se det der op til venstre? Der. Lige over bilen nu. 5.000 influence. Så man skal lave et hop. Gå ud fra. Ah, der er en rampe lige der. Okay, det bliver vi nødt til at prøve. Jeg ved ikke, hvor meget fart vi skal have på. Nu prøver vi.
Sidste gang, der brugte jeg det sidste tid på at forsøge at få bilen ned i vandet. Jeg ved ikke, hvad I synes om de der, når jeg bare fjoller. Eller om vi kun vil se, når jeg... når ting lykkes. For mig i hvert fald, der er det ofte lige så sjovt at se, når en YouTuber prøver et eller andet, og så det bare fejler helt vildt. Det synes jeg er lige så sjovt at se nogle gange. Ikke hele tiden. Du kan ikke bare se en video, hvor de bare fejler, men... Okay. Vi skal have mere fart på, åbenbart. Men det er en rigtig retning. Sådan noget her, det synes jeg er sjovt at se i en video. Det ved jeg ikke, om I synes. Jeg synes, det er sjovt. Se. Og eftersom jeg laver videoen, så bestemmer jeg. Så. Hvorfor bakker den ikke længere, den her bil? Altså, mere fart på. Nailed it. Sådan, influence board. Godt nok, det var et, der var lige der. Lad os se, hvad vi nu skal lave. Hvad er det herovre? Exhibition Road Racing Series. Lad os prøve at køre derovre. Det kan være, vi skal prøve at skifte bil. Kan jeg få en bil leveret hertil, hvor jeg er? Det ved jeg ikke. Lad os prøve at gå ind i menuen. Og så se... jeg har fået en wheelspin, åbenbart. Okay, lad os se, hvad det er. Giv mig en ny bil. Jeg vil gerne have en ny bil. Altid nye biler. Jeg kan også godt leve med 250.000 penge. Det må jeg indrømme. Tak for det. Okay, cars. My cars. Okay, nu har vi kørt i Bentley'en. Og den der har vi kørt i. Den der har vi ikke kørt i. Men vi har kørt i en masse af de der. Og vi har ikke kørt i vores Countach. Eller vores Silver. Eller Land Cruiser. En gammel Volkswagen. Lad os prøve den her Countach. Jeg vil gerne have den leveret, hvor jeg er. Ja tak, det vil være rigtig dejligt. Åh, mander. Prøv lige at se den her. Hvis I ikke er bilnørder, så ved I måske ikke, hvad det her er for en bil. Men for dem, der ved, så ved de, hvorfor den her bil er speciel. Men jeg går ud fra, at hvis I ikke er bilnørder, så jeg ved ikke, om I så ser med her. Lad os prøve at køre herned i den. Og så se. Lad os prøve at se, hvordan den ser ud indeni. Det var forkert. Sådan der. Turn around when it is safe to do so. Ja, det er en gammel 80'er bil, så. Lad os se, hvordan den er, jeg kører i. In 400 meters, okay, den er pænt hurtig. Jeg kan huske, at de der gamle superbiler fra 80'erne og sådan noget, de ser fede ud, men de er vist ikke så sjove at køre i. Med de bilprogrammer, jeg har set. Jay Leno har bilprogrammer, og hvad hedder han, Seinfeld, Jerry Seinfeld fra Seinfeld, han er også kæmpe bilentusiast, og han laver også bilprogrammer og sådan noget. Så hvis man er til bilprogrammer, så er der altså masser af dem derude, man kan se. Og den her, jeg tror ikke, den kører så godt her i virkeligheden, som den gør her i spillet, fordi den er virkelig, de der gamle biler der, de ingen servostyring, og med de her kæmpe fede dæk på sådan en bil som den her, og den er tung, og den virker overhovedet ikke tung her i spillet. Det er ligesom at køre en Golf, det her, den måde jeg styrer den på. Jeg tror ikke, den er sådan i virkeligheden, men jeg tror heller ikke, de vil putte ind i spillet, hvor svært de her biler er at køre i virkeligheden. En 2CV for eksempel, den har et paraplygear, hvis I ikke ved, hvad det er, så kan I slå det op. Og hvis ikke du er vant til at køre med paraplygear, så er den umulig at køre i. Jeg prøvede at køre en gammel boble. Jeg kan ikke lide bobler, de gamle af dem. Og den skierkasse, der var helt i vejret. Men sådan er det jo. Det kan de ikke repræsentere ind i spillet. In co-op or PvP with drivers you invite from your session. Okay, vi spiller så. Nu tog hun... Hey, rookie. Let's take a look at Horizon Blueprint. This is something I let our old festival... Tager hun kontrol fra mig igen. Så jeg kan gøre noget lige nu. They're not here. So I need to see if we have any fresh blueprinting talent. Kan jeg få lov til at gøre noget nu? Compete in this event. Jeg gider ikke lave blueprint lige nu. Og jeg kan købe en bil, eller... Hvad vil de have i den her? Road Racing Series Sprint Race. Der står ikke, hvad for nogle biler. Det skal være en road racing bil. Lad os prøve at købe en road racing bil. Fordi nu har vi jo masser af penge. Jeg kan åbenbart ikke køre road race i min gamle Lamborghini der. Hvad skal vi køre road race i? En Alfa? Hvad koster den?
74.000. Vi har masser af penge, så vi kan nok købe, hvad vi vil. En gammel Charger, den er fed. En Focus. Skal vi købe en AMG? Ach, hvis du skal købe en Mercedes, hvorfor så købe en hatchback? Jeg mener, hvorfor ikke købe noget andet end... Hvorfor ikke købe en Golf, hvis du skal have sådan en eller anden? Jeg ved det ikke. Og en AMG-udgave endda. Okay, det er bare mig. Vi har alle sammen hver vores præferencer til... Hvad koster den? Jeg så ikke engang, hvad den kostede. Creator not followed. Creator info. Jeg ved ikke, hvad den laver. Nej, jeg vil ikke have den i det her. Jeg så den, hvad den kostede. Hvad koster den? 90.000, det er vi råd til. Vi skal have en gammel Pontiac. Lad os prøve det. Gamle biler er fede. Den er sikkert ikke særlig god, så vi den taber nok løbet, men det er jeg sådan set lidt ligeglad med. Lad os prøve at se colors. Lad os prøve at se. Jeg tror ikke, vi har gjort det her endnu med nogle af bilerne. Den er ikke køn i sådan noget sandskugle, er den? Grøn, sort. Skal vi have den sort? Og Knight Rider, han kører i en... Han kører i en eller anden form for Trans Am, tror jeg nok. Hvis I har set serien Knight Rider. Sådan en kunne jeg godt tænke mig at lave. Sådan den der, der har kit indeni. Ja, vi vælger bare det. Ja, 90.000. Vi kan lave den om yderligere senere, hvis vi vil. Men nu prøver vi bare at køre i den i den sorte udgave, og så ser vi, hvordan den er at køre i. Det er en gammel bil, så den er... den vil ikke være nem at styre, den vil ikke være nem at... Den vil ikke være hurtig, og ikke i svingene i hvert fald. Prøv lige at se. Forlygterne er bagved de der, de ruller op. Så, og nu loader den. GTO. Nej, se, der kommer det jo, for de ruller ned. Og nu er det kun gamle biler. Fedt. Lad os prøve at se, om vi kan vinde. Go! Go, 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 go! Car collector. Nej, jo flere biler du køber, jo mere kendt bliver du. Du skal ikke forbi her. Det er min plads. Jeg vil egentlig godt se, hvordan den ser ud indeni, men jeg ved ikke, om det her er det bedste sted at gøre det midt i et løb. Okay, vi klarer det. Åh, den er tung. Man kan mærke på den, når jeg... den har ikke lyst til at dreje, den her bil. Nej. Når den kører hurtigt, vil den overhovedet ikke dreje. Men det er et road race, så lad os nu se, hvordan det går. De andre har også gamle, tunge biler. Og spillet sørger for, at du kører i biler, der er cirka lige gode. For at du altid har en chance. Så du ikke kommer op mod en eller anden ny Lamborghini, eller Ferrari, eller Bugatti, eller sådan et eller andet sindssygt. Hvad har vi i 6. pladsen? Og vi er 29% igen. Lad os se, om vi kan komme lidt længere op. Jeg ved ikke engang genkende mig. Jeg kan bare se, det gamle biler. Ja. Jeg kan genkende nogen af dem. Pas lige på. Åh, jeg beklager. Det er en fine gamle bil. Det er godt, det er et computerspil. Så vi kan have det uden at være ked af det. Okay, kom så. Ja. Jeg bremsede for meget. Det skulle jeg ikke have gjort. Pladsen. Vi er snart halvvejs igennem løbet. Vi ser, om vi kan vinde. Heldigvis er der ikke alt for mange vilde sving, fordi de her gamle biler her, de kan ikke klare vilde sving. Ikke den her type bil i hvert fald. Sådan en stor American Muscle Car. De er jo heller ikke så gode til at få ret mange hestekraft ud af motoren dengang. Jeg mener, du har en 7 liters motor med 220 hestekraft, ikke? Hvis du har en 7 liters motor i dag, så får du 1000 hestekraft ud af den, hvis du er dygtig, ikke? Så det var de ikke så gode til dengang. Plus de havde heller ikke de nye materialer til at lave. Gør det muligt at lave sådan nogle vilde motorer. Og så plus, at de skulle gerne være billige. De skulle være til for almindelige mennesker at købe, så det var ikke... Det var en stor, tung kasse med en stor motor. Ja. Okay, vi fik den der. Kom så. Er de bag ved os? Yes. 73%. Okay, vi burde kunne vinde det her, medmindre jeg rigtig kløder det her til sidst. Lad os håbe, jeg gør det. Jeg snakker for meget, som så vanligt. Det er mit nye problem i livet, jeg snakker for meget. Det er måske lidt et luksusproblem her.
Checkpoint. Hvad fik jeg nu der på toppen? Jeg så ikke engang, hvad det var, jeg fik. Jeg fik et eller andet. Jeg kigger kun på vejen. 88%. Og det går lige ud resten af vejen. Fedt. Næsten lige ud. Men når du kører 200 km i timen, så selv de mindste svinger er ikke lige ud. Okay, lad os se, om vi kan håndbremse over stregen. Det er mit trademark move. Oh yeah. Sidelæns. Okay, det tager den ikke helt højde for. Pontiac, Mustang, Charger, Camaro. Ja, det er alle de der gamle. Se, 69, 69, 70, 69. Så den sørger for, at vi får biler, der svarer til den, vi er i. Det er rigtig fedt. Og vi vandt. Sådan. From the heart, baby. Videre. Sådan. Balance. Jeg ved ikke, hvad det her er. Det er penge. Influence. Lad os se, hvad der sker. Åh, vi fik et eller andet road racing. Okay. En emote. Jeg er ikke særlig interesseret i alle de der emotes og sådan noget. Influence. Okay. Det kan være, det snart skifter til vinter. Nu tager den. I should mention, we want to find out who is the best road racer here at Horizon, so I'll be taking the fastest qualifiers through after each round and eliminating the rest. Okay. Welcome to round 3. Well, thank you. Here's how this is going to work. We're not sanctioned by the festival, we make our own rules. The best racers stay and the rest go home. This is the street scene. I mean, if that's cool with everyone. Okay, så hvor er vi henne? Vi er her. Der er et speed trap hernede. Det skal vi ikke gøre i den bil, vi har nu. Hvad er det her? Open Carscliff Danger Sign. Okay, lad os bare hoppe ud af bilen. Og nu er det blevet nat. Hvordan ser bilen ud inden i om natten? Det ser cool ud. Okay. Jeg stopper lige videoen, fordi jeg skal tjekke, hvor langt den er blevet, så er jeg straks tilbage. Nå, vi er faktisk ved at være kommet temmelig langt. Jeg ved ikke, hvor lang videoen bliver. Det er virkelig svært, fordi jeg klipper meget ud og sådan noget. Men jeg vil stoppe for nu. Der er nogen, der siger, at I gerne vil have længere videoer og sådan noget. Det er der nogen, der altid vil. Men jeg bryder mig for eksempel ikke. Hvis jeg ser en YouTube-video på 45 minutter, så er det næsten ligegyldigt, hvad det er. Så vælger jeg ikke at se den. Fordi det er ikke altid... Nej, undskyld. Det er ikke altid, du har 45 minutter til at se en video. Så kan det være, at jeg hellere vil se en film. Eller en tv-serie, der varer 45 minutter. Hvis det er noget, jeg rigtig elsker, så er det selvfølgelig fedt at se en lang video. Men ja, jeg vil stoppe for i dag. Tak fordi I kiggede med. Pas rigtig godt på jer selv. Og så ses vi i den næste video, som forhåbentlig ikke bliver om en uge. Men nu får vi se, hvad der sker. Det er ikke godt at vide, hvad der sker i livet. Så hej hej, pas på jer selv.